Anders, du er tillykke med en fortjent sejr. Fem nye på pladsen i forhold til pokalfinalen. Og alligevel var du vel man of the match. Hvordan ser du kampens forløb? Jeg synes, vi spiller en rigtig fin kamp. Specielt de første 45 er vi jo totalt dominerende og skal vel egentlig være foran med et par stykker. Men alt i alt er det jo fantastisk præcision, og så heldigvis får vi krydset til sidst med 3 point. Og som du siger, vi var temmelig overlegne. Hvordan, til trods for 120 minutter i benene, kan vi være det? Jamen, vi er i god fysisk form, og det er klart, at vi har en tro på tingene. Selvfølgelig kunne bruge vores spil for, at de definitivt havde reddet sig, men jeg tror alligevel, at den gejst, vi har, at kampen er virker på en måde lidt mere vigtig for os. Og så synes jeg bare, at vi viser i dag, ligesom vi gjorde sidste år, hvor vi meget ufortjent tabte 3-1, at vi er et meget bedre hold end de her. Nu ligger vi så pres på Esbjerg og Sønderjyske. Hvordan ser du situationen i ligaen lige nu? Jamen, altså, det er jo en perfekt, kan man sige, udgangspunkt for os. Altså, der er pres på dem i morgen, og til de kommende kampe, vi skal holde liv i det her så meget som muligt, så vi får de der 3-4 til sidst mod hold, der ligger dernede. Så vi gjorde det, vi skulle i dag, og det er fantastisk. Tak skal du have, tillykke med. Tak skal du have. 1, 2, 1, hvad var det, der var dit dag? Det var det for FCN! Hey!